Kan man kikke? Velkommen alle sammen her i forbindelse med vores pressemøde i dag. Her er vi Nalekarsusok fra Sundhedskirsten Elfinger og Bannerup Norsen fra Landslægeindflydet. Indledningsvis der er grunden til coronaudbruddet hovedsageligt her i Nuuk. Velkommen. Mikrofonen var ikke i gang. Her sidder jeg som med Nalekarsusok fra Sundhedskirsten Elfinger og Bannerup Norsen fra Landslægeindflydet. Her i Nuuk, der har der været smittetilfælde her i weekenden. Der har vi nye informationer på nyt. I fredags, da vi holdt pressemøde, der lovede vi, at der vendte tilbage igen med hensyn til videre skridt. Indledningsvis skal jeg også beklage i forbindelse med vores pressemøde, at tiden er ændret lidt. For en time siden, der kom jo de sidste nye informationer, og det er grunden til vores forsinkelse. Således at vi har de bedste grundlag for at oplyse om de nye informationer. Om at tage nye skridt for, at vi kan leve med det. Som vi ved, der var der i forrige uge, eller slutningen af forrige uge, der opdagede der 6 nye smittetilfælde af corona. Og det er i 3 omgange, det er sket. De 2 første tilfælde fik man at vide i forbindelse med retesting. Og derefter der, fandt man også ud af, at der er yderligere en, som er blevet smittet. Og i den forbindelse, der blev man nødt til at føre smitteopsporing. Og efterfølgende i weekenden, der fandt man ud af, at 3 nye tilfælde var også tilfældet. Så alt i alt, så er der 6, som er blevet smittet, og på det grundlag, og specielt i forhold til, at vi ikke ved, hvor smitten stammer fra, der ud fra den anvisning, vi fik fra eksperterne, om at vi er nødt til at stramme op på tingene, således at vi kan finde ud af de smitteopsporinger, der er. Således at det opklaringsarbejde, det har vi været længere om. Opspæring har været hurtig, og folk, som har været i nærheden, det prøvede at vi finde ud af fra politiets side. Således at vi kan takke politiet for deres arbejde. I forbindelse med undersøgelsen, så var der dengang i forrige lørdags, så har den, der er blevet smittet, været i byen. Og så har der også været nogle frivillige, som har ladet sig teste, således at der har været 100 mennesker, cirka 100 mennesker, som har ladet sig teste. Og det bekræftes, at 3 yderligere var blevet smittet. Så derfor vil vi takke samtlige borgere for at have udvist ansvar i løbet af weekenden,
således at I har taget et ansvar om, at smitten kan være på minimumniveau i det tilfælde. Og jeg vil også takke landslægeembedet og sundhedspersonalet, som har arbejdet ihærdigt for at smitte os for i løbet af weekenden, hvor de har arbejdet meget. Således at det er sikret, at der op imod 600 kunne undersøges, således at vi generelt har mulighed for at fremlægge den viden, vi har. Den viden, vi aktuelt har, er, at smitten kan styres i det område, hvor smitten er sket, således at hindring af smitten og skridt dertil i den forbindelse er blevet taget. I byggeriet, hvor der er sket smitte, det ser man med anstrengt øjne på. Således opstramninger kan ske. Og dermed har man også sikret, at der i det første smittetilfælde, at smitteudbrud har man taget hånd om. Og dermed har vi erkendt, at det tilfælde om opstramninger, det slutter til midnat, således at man kan rejse frit, og man kan deltage i kulturelle arrangementer på restaurant og værtshusbesøg. Og for eksempel i Nubuzi, den begrænsning, der er ført i Nubuzi, den er også ophørt. Men uanset dette, så vil vi fra Naalakkersuisut anbefale, og jeg ved også, at landslægeembedet er enige, at vi har nu erkendt, at der kan ske smitte. Og der i den forbindelse, der må vi være vores ansvar bevidst med henblik på at undgå mere smitte. Og således at vi anbefaler, at de regler, som vi har lært i løbet af det sidste år, kan sikre, at der ikke kan ske yderligere smitte. Og så frem til, at der sker influenza-tilfælde, så anbefaler vi også stærkt, at man skal lade sig undersøge, og så vidt muligt ikke plante sig blandt andre folk. Således at de ting, som vi skal være påpasselige overfor, og som vi har lært, kan passe på os selv for at undgå smittepredning af corona. I korte træk, de restriktioner, som begyndte i fredags, de ophører her til midnat, fordi vores viden er aktuelt, at den smitte er sket i det byggeområde, der er sket. Og der i den forbindelse, så kan vi tage det skridt for, om at der er genåbne. Men vi må alt sammen huske på, at de ting, vi skal være påpasselige overfor, det må vi huske på. Og vi vil igen takke befolkningen for den forståelse og det ansvar, de har vist. Så den bekymring om, at det kan ske yderligere smitte, forhindres. Og nu lader jeg på at gå videre til Naalakkersuisut Sundhed. Kiste Elfinger, værsgo.
Tak, Mulci. På baggrund af, hvad der sker i Nuuk, så er vaccinationsplanen blevet ændret. Dem over 50 år i Nuuk skal fra i morgen af have deres vacciner. Således er planerne for omkring Ilulissat også blevet færdige. Og de kan ses i Nunkiel med datoer og det hele. I Nuuk. Dem, der er over 50 år, de skal have en vaccine. Og i Ilulissat by, der skal også de over 50 år have deres vacciner. I morgen, i Ilulissats bygder, så redder den og overrettet. Der vil vaccinationen også i gang sættes. Der vil dem over 18 år få tilbudt vaccine. Og 2. juni, så vil i Ilulissat by starte vaccinationen af de over 50-årige. Fra klokken 7:30 om morgenen til klokken 17:30. Og i Ilimanok og i bygderne, der vil de over 18-årige få et tilbudt et vaccine. Jeg vil opfordre jer til, at I får foretaget jeres vaccinationsstik, for det bliver et forsvar imod den alvorlige sygdom. Og jeg vil minde om, at en vaccination skal anses som en almindelig lægekonsultation. Ja, således. Sådan kort fra... Ja. Det er en vigtig udmelding. Således skal vi også sikre, at vi ikke får fratrukket løn, fordi vi skal over og have vores vaccinationsstik. Det er en rettighed, at vi ikke får fratrukket vores arbejdsløn ved at gå over og få vores vaccination. Således at alle i samfundet skal have mulighed for at få deres vaccination, uanset. Tak. Og banader. Nu hvor vi er i fuld gang med vores vaccinationsaktion, så at sige, skal vi huske på, selvom vi har fået vores stik af vaccine, så kan vi stadigvæk smitte vores nære. Men risikoen er meget lille. Men det på trods, så er der risiko. Og dem, der er under 18 år, også gravide borgere, og dem, der armer, de kan ikke få deres vaccinationsstik endnu. Det er vigtigt, at vi alle sammen husker på, at vi følger indstillingerne fra myndighederne omkring. Selvom vi har fået vores vaccination, så skal vi stadigvæk passe på ikke at komme for tæt på vores medmennesker. Vi skal hoste i vores ærmer, og hvis vi føler os syge, så skal vi blive hjemme og henvende os til sundhedsvæsenet for at sikre en undersøgelse. Mange. Når et stort antal er blevet vaccineret, så vil risikoen blive mindre og mindre. Selv sagt, så kan vi nok begynde at gå over til vores normale dagligdag. Men så længe der er et stort flertal, der ikke er blevet vaccineret, så er det vigtigt, at vi beskytter os selv og hinanden. Tak. Tak til Banader. Sådan. Kort og godt. Vi skal stadigvæk følge indstillingerne fra myndighederne. Vi skal passe på hinanden som enkelte personer. Det er altså at tage et samfundsansvar og få sig en vaccine, som vi opfordrer alle til at gøre. Selvom I kan blive træt af at høre på det, så vil vi stadigvæk opfordre jer til at få taget jeres vaccine, så vi kan skabe et trygt og sikkert samfund. Så vil jeg gentage, at smittespredningen fra weekenden sidste uge
på baggrund af, at smittespredningen begyndte at ligne en ukontrollerbar smittespredning. Men på baggrund af den sikkerhed, vi har opnået ved undersøgelser, så vil vi gå over til lempelse af restriktioner. Tak for jeres tryghedsskabende oplysninger. Trafikken mellem Danmark og Grønland. Nu er det snart ferieperiode, siger Jensine. Der er planer for ferie rundt omkring hos de små familier. Jamen, bliver det en normal ferietrafik? Eller hvordan forestiller I jer, ferietrafikken bliver mellem Grønland og Danmark? Jamen, de bekendtgørelser, der gælder nu, de er baggrunden for vores restriktioner. Jamen, i en af de kommende dage, der vil der komme nye udmeldinger fra vores side. Det skal I regne med. En gradvis genåbning. Sådan skal man, det skal forstås således, at under opstramningerne og restriktionerne, så har der været opstramning. Jamen, vi er gået over til en gradvis genåbning. Det er et skridt, vi er i gang med at tage, som vi også har meldt ud sidste uge, at inden for den kommende måned, jamen så vil vi altså udmelde nye skridt omkring genåbning. Det vigtigste her, de skridt, vi er nødt til at tage, det, der er vigtigt her, er at udmelde jer, hvilke skridt, vi har planer om at tage. Det, vi ved nu, er at rejse her til landet, på trods af, at genåbningen er i gang. At inden for 72 timer, før du rejser til Grønland, så skal du have foretaget dig en coronatest. Og så når du er ankommet til landet her, jamen så skal du have taget en prøve 5 dage efter ankomsten, før du kan blande dig med samfundet. Men også dem, der har fået deres vaccination, de kan efter en dags isolation begynde at blande sig med samfundet fra 1. juni. Men der kommer yderligere information angående disse forhold. Der er yderligere spørgsmål fra Jensine. Det forholder sig således, at fra kommune til kommune, det er jo konfirmationssæsonen nu. Så nu kan vi rejse fra en anden kommune til Nuuk og til og fra Nuuk, altså. Medmindre man har ændret sine planer for weekenden her. Det vil sige, at man kan tage til Nuuk og til og fra Nuuk nu. Ja, det er sådan, det skal forstås, siger Naalakkersuisoq. Det der med, at der er forbud imod at rejse til og fra Nuuk. De gælder ikke mere fra midnat. Og til lige restaurationsbesøg og værtshusbesøg og sportsarrangementer, altså udøvelse af sport og kulturtiltag, dem kan man begynde på igen efter midnat. Således kan vi gå tilbage til vante dagligdagsforhold. Således også at vi ud at rejse fra nu til og fra nu. Vi kan sige, at restriktioner, trafikrestriktioner indenlands, de bliver ophævet fra i midnat. Det vil sige, at vaccinepas, den skal gælde her i landet. Jamen, der er mulighed for at rejse inden for landets grænser. Vi har ikke fuldt ud åbne for alle forhold. Det bliver en gradvis åbning efterhånden, som vaccinationerne, på baggrund af vaccinationerne, der skal vi til sidst nå hen til en fuld genåbning. På baggrund af, hvad vi ved fra EU og Danmark, hvad der har omkring coronapas, der har det på regeringsbasis arbejder i gang. Man vil gerne fjerne unødvendige restriktioner, for eksempel til dels, hvis personoplysninger fra land til land, dem skal man også have, hvad skal vi sige, harmoniseret, før vi kan helt åbne op. Nu, hvis
hvis en borger kan bevise, at vedkommende har fået en vaccine, så kan restriktionerne ophæves for vedkommende. Det vil vi gerne have til at gælde også omkring rejser til og fra Grønland. Således at dem med vaccine kun skal være i isolation i et døgn, før de kan blande sig i samfundet. Ja, det værer sig i Danmark og i Grønland. Tak. Og Merete. Et lille opfølgende på noget af det, Jensine spørger om. Fordi jeg kunne godt tænke mig at vide, i forhold til det der vaccinepas, hvis man er vaccineret, du siger, man kan hæve restriktionerne, hvis folk de er vaccineret, og at vi skal have delt information med Danmark, for at vi kan få de der coronavaccinationspas her. Hvor langt er I med det? Altså, jeg ved ikke, om oversættelsen var... Jeg fik ikke helt noget svar på det. Kort sagt, der pågår arbejde endnu. Jeg vil sige, så må man være påpasselig med de oplysninger, man har. Og det skal man tage hensyn til. Med hensyn til, hvorvidt coronapassen bliver legal. Og det er man i færd med at undersøge, men vi kan ikke sige, hvornår det bliver færdigt, om det bliver i morgen eller i overmorgen. Men vi arbejder hårdt på at sikre disse, således at erhvervsfolk på den måde kan sikre rejser udadtil. I forhold til den her gradvise genåbning til Danmark og indrejse fra Danmark, så har der jo indtil videre været et maksimum på 600 indrejsende per uge. I den nye bekendtgørelse, der står, at Naalakkersuisut skal oplyse Air Greenland fra uge til uge, hvor mange der må komme ind. Har I en idé om, hvor mange der så må komme ind fra 1. juni per uge? Som jeg har sagt tidligere, så pågår de forskellige vurderinger, hvilket vil meddeles særskilt. Og status i dag er, at 600 personer kan komme her til vort land. Således at det skal ske ansvarsbevist. Og de ting, der er sket indtil dato, vil også blive vurderet. Men de restriktioner, vi har hørt, vi har ført, det er sket på tilfredsstillende vilkår. Således at muligheden for, at flere kan rejse hertil, bliver en større mulighed, og det skal vi nok meddele i løbet af de næste kommende dage. Må jeg stille et enkelt spørgsmål til dig, Benerker? I forhold til vacciner, så oplyste I, da I snakkede om, der skulle vaccineres over 50-årige i Nuuk, at der er vacciner nok. Så vidt vi lige kan se, så har vi modtaget omkring 32.000 doser, eller til 32.000 stik, og der er brugt omkring 30.000 af dem. Så vidt vi også kan se på Grønlands Statistik, så er der over 4.000 mennesker i Nuuk, der er over 50 år. Har I stadigvæk vaccinationer nok, eller hvordan ser det ud på det? Det her 32.000 vaccineenheder, og det er inkluderet 60 år i, hvor man regner med, at disse vacciner skal bruges. Nu er vi i gang med at undersøge, og hvordan overledes det, vi skal forholde os til at kunne besøge de større byer. Også i forbindelse med, hvordan overledes vi skal vaccinere de mere yngre personer. Når disse planer
foreligger, skal de nok meddele det, dette igennem corona.gl. Som Benedok siger, der kom man ind på det i forrige presse med, om hvor mange personer og hvornår det skal ske. Det er de store spørgsmål, som er i færd med at behandle. Således at vi må tilpasse vores planer i forhold til de forskellige ting, der er sket. Men hvornår personer under 50 år kan blive vaccineret, om disse planer må vi være afventende. Fordi vi kan ikke pt. Sige og sikre, hvor mange vacciner vi har, og den status vi har. Der ved vi også, at befolkningen ellers ønsker status på de forskellige ting, som vi behandler. Fordi de ting, vi oplever i dag, det er lidt vanskelige. Fordi det er begrænsede vaccineenheder, vi har. Men ud fra de planer, vi har pt. Her i Grønland, de ændres ikke forløbig her i dag. Men som sagt, i slutningen af august og begyndelsen af september, så vil vacciner være færdige. Når jeg møder koden er, i den en korte lukning, der er sket, der er der cirka 4, som er blevet bremset i deres rejseplaner ud fra oplysninger igennem Air Greenland og Arctic Umiak Line. Så de restriktioner, der er sket, er det ikke sket for hurtigt? Vi må sige, at der ikke er forhastet noget igennem. Fordi det er tiltrængt, det der er sket. Fordi vi vidste ikke, hvor smitten kom fra. Så tidligere, der har vi følt en gang tidligere i forbindelse med retekstning, at der ikke var sket nogen smitte. Men her, der har vi jo erfaret, at der var sket smitte. Fordi det er jo vores ansvar og vores opgave bevist. Fordi den nye viden, vi har fået, det er sket tilfældigt, så at sige. Og i forhold til smitterisikoen og at de er blevet forhindret, det har vi styret på den måde. Og ud fra det, der er der mange, mange borgere her i Nuuk, som er tilfredse over, som vil være tilfredse over de initiativer, nye initiativer, vi har taget skridt til. Så her i begyndelsen af undersøgelsesforløbet, der har vi tilrettelagt, at det ikke skal ske over mange dage. Således at genåbning af byen kan være mere nær. Og vi skal være påpasselige i tilfælde. I forhold til rejser og rejseplaner, så er det jo rejsebrugerne, som skal tage hånd om disse. I forhold til vaccination, der har jeg også nogle spørgsmål. Her i Nuuk, der har der været coronasmitte, og der er planer om vaccinering.
men vi ved også i andre byer og i andre bygder, så er der nogen, der undgår vaccination, fordi de er bange for at blive vaccineret. Altså i sociale medier, hvor der skrives om, om forskellige farlige tilfælde. Skal folk være bange for at blive vaccineret? Og det vil vi gerne få forklaret om. Kan barnet gøre det? Fordi det er mærkbart, at borgerne stiller spørgsmål om disse ting. Tak for spørgsmålet. Fordi det er meget vigtigt at klarlægge dette. I forhold til yderdistrikterne og den vaccine, vi har brugt fra AstraZeneca, så har det været påpeget, at det kan være farligt i forbindelse med fuld blodprop, men AstraZeneca er ikke blevet brugt i Grønland. Således at den vaccination, vi har brugt, den har ikke de store bivirkninger. De fleste, der er blevet vaccineret, de mærker ikke engang, at de er blevet vaccineret. Nogle er lidt ømme i det område, hvor de er blevet stukket, og den aftager i løbet af 1-2 dage. Nogle mennesker bliver for hede ture og føler sig lidt utilpas, men det går over i løbet af 2 dages tid. Så det kroppen mærker, det er kroppens egen beskyttelse, altså reaktionen på dette. Er det, at kroppen beskytter sig selv, således at virus bliver stoppet på den måde. Så derfor er det meget ærgerligt, at folk uden at tænke om, spreder disse rygter i de sociale medier, således at folk bliver bange for at blive vaccineret. Kirsten? Jeg skal også minde om, at bivirkningerne efter vaccinationen kan være meget forskellige menneske til menneske. Og jeg vil opfordre til, at man taler med folk, der er blevet vaccineret, og hvilke ting er oplevet. Hvis man er bange for at blive stukket, så snak med andre mennesker. Men man kan også kontakte Corona Hotline for at afklare disse ting. Pressen. I lørdags under pressemødet, der kom I ind på, at coronavirus var sket i nu. Og du sagde noget om, at når 100 mennesker er blevet smittet i Danmark, at 99% af disse stammer fra coronas variation i England. Hvilken variation er det, der er blevet opdaget her i Nuuk? Bernadette Nordsen. Vi har ikke rigtig fået at vide, hvilken variant det drejer sig om, fordi der må gå 3-4 dage, før man finder ud af, hvilke varianter der er. Så de tilfælde, der er sket, det er almindelig coronavirus
tilfælde, vi har fundet ud af. Tak. Jeg har stor fortrystning til de vaccinationer, der skal til. Også andre sundhed. Det amerikanske vaccinationer, som kan bruges her i Grønland. De drøftelser, der er sket. Er der sket nogle formelle henvendelser om hjælp i sammenhæng, i den sammenhæng fra amerikanernes side? Naalakkersuisut formanden. Vi vil tage det skridt, fordi, men vi har forskellige ting at vurdere. Amerikanerne er i gang med COVAX om at omdele vacciner. Så når der går sådan for udenrigsanliggender har ført dette videre til den amerikanske delegation, og jeg ved godt, at man er i færd med at arbejde for hurtigst muligt at kunne modtage disse vaccinationer. Om det kan blive en mulighed, vil vi sige tiden an, og jeg skal blot gentage, at vi har dette kan bruges. Således, at når kongeriget modtager 100 vaccinationer, så går en vaccination til Grønland. Så hvis det lykkes at få det amerikanske igennem, så kan vi få modtage flere vaccinationer. I forhold til de her mennesker, som er sat i karantæne fra den her virksomhed, som har smitte, kan I så fortælle, hvornår de skal retestes sidste gang, og hvornår de så slipper ud af karantæne og kan fortsætte arbejdet på lufthavnsbyggeriet? Det er planen om, at det skal retestes på fredag. Og ud fra den viden, vi har fået, så skal vi nok finde ud af, hvilke tiltag, der skal til. Og så et spørgsmål sådan på lidt længere sigt i forhold til, hvor mange der er vaccineret i Danmark. Hvor mange skal være vaccineret i Danmark, før vi ligesom åbner helt op for folk fra Danmark og dropper restriktionerne med 5 dages karantæne, når man rejser ind? De skridt, der skal tage, de vurderes løbende, således at vi skal åbne ud af til Danmark og til Island for eksempel. Så vurderer vi løbende, hvor stor smitte der er sket i disse lande. Men det vigtigste for vores land er, at befolkningen i vores land skal kunne give så vidt muligt vaccinationer for at tage videre skridt. Men i forhold til andre lande, så er der ikke sket den store smitte her i Grønland. Og vi har ikke eksakt viden om, hvorledes smitten er sket her på det sidste. Så vi er påpasselige. Og vi må også sikre os, at så vidt muligt vaccinere sig for, at vi kan tage yderligere skridt. Og det fastholder vi. Således at rejsende fra Danmark og fra udlandet, at dem, der har taget vaccination, de prioriteres, og de vurderes også løbende.
Og under mit svar til Jensine kom jeg ind på, når man er blevet vaccineret, så skal det karantæneperioden kun være en dag. Og dermed så frem til testen kan føre til negativ resultat, at vi kan tage videre skridt. Men det vigtigste, at flest muligt kan få vaccineret her i Grønland, kan blive vaccineret her i Grønland. Så indtil og det er for befolkningens skyld, at dette er sket. Naja. Her kom du ind på, at man skal undgå smitte, således at dem, der er blevet vaccineret, skal være på karantæne i kun en dag. Og jeg vil gerne spørge om, i forhold til forsamlingsrestriktionerne, som vi allerede har, blandt andet i forbindelse med sportsarrangementer. Og så frem der sker en coronatilfælde i den bestemte by, så skal, kan man først arrangere noget først efter 30 dage. Naalakkersuisut formand, som sagt, de restriktioner, som vi har indført i fredags, de vil ophøre til midnat, fordi vi kan se, at der er styring på smitten. Så derfor, det skridt, vi har taget, vi vil tage forbehold for forskellige ting. Så de restriktioner, der er sket, det vil ophøre her til midnat. Men ud fra det vurderinger, vi har ført, at der er tilrejsende her til Grønland, som er blevet vaccineret, de vil kun have en dags karantæne ud fra den viden, vi har fået. Således at smitten kan være på minimum efter vurdering, men Bernard har mere viden om disse ting som læge. Selvom man har fået den vaccine, så kan der forefindes virus op i næse og svælge. Så derfor, før man tager til Grønland, at man så skal have haft en foretaget en undersøgelse mindst 72 timer før. Og dagen efter ankomsten, at man får foretaget undersøgelse. Og hvis man ved den sidste undersøgelse kan konstatere, at man ikke har virus, jamen så er der ikke behov for yderligere restriktioner for vedkommende. Således skal vi færdiggøre dette pressemøde. Kort sagt, den gradvis åbning af restriktioner her i Nuuk, altså opstramningerne, de ophæves fra midnat, fordi det har vist sig, at smitten er kontrollerbar, og vi er stadigvæk forberedte på, hvad vi kan blive udsat for. Vi påtager os ansvar som samfund. Som jeg også sagde i lørdags pressemødet, børn og unge,
Min udmelding til disse vil jeg gentage. Restriktionerne her er for at beskytte vores nærmeste familier. Jamen bedsteforældre, onkler, tanter, mostre, forældre, søskende. Det er for at beskytte disse. Det er for deres beskyttelse, at vi har foretaget disse restriktioner. Jeg ved godt, når man er ung og frisk, jamen så vil man gerne opleve ting og sager. Men vi vil jo, altså, jamen vi vil gerne inddæmme sådan en farlig sygdom. Det er derfor, på baggrund af den, vi har nu, så kan vi altså genåbne i byen nu, således at vi kan vende os til den dagligdag, vi havde frem til i fredags. Så jeg håber på, at vi som samfund, ved vores fælles påtagelse af ansvar, især det ansvar, vi viste de sidste par dage, som enkeltindivider mellem virksomheder, inden for myndigheder, og ved, hvordan vi kunne samarbejde i så høj en grad i løbet af så kort tid. Gid vi bibeholder dette samarbejde, når vi er samlet, så skaber vi altså store ressourcer og store kræfter, slipper vi løs. Lad os benytte disse store kræfter til bekæmpelse af coronavirus, og tak for i dag.